Hej, så velkommen tilbage til den her kanal. I kan se, at jeg har makeup i hovedet i dag, men nu skal Annabella have makeup i hovedet, ligesom mig. Så må jeg skal den der på vandet, hvor jeg lægger hjælpen. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Du på. Så ser vi skide godt ud. Godt. Det vi starter med, det vi bruger den her. Det er stadig godt, der er sådan en creme på, men altså, vi bruger bare sådan en creme til hendes ansigt. Og jeg får altså ikke at se, før hun er færdig. Okay. Det kan jeg som til heller ikke få spejlet, og det er ikke engang helt op i luft. Okay. Der er faktisk ikke så meget mere at gøre, kun at vi lige skal have det her på. Skal have det her på, imens vi tager den her. Og så har vi den her, det er bare puder, du ved, hvor man bare lige puder, du ved, i ansigtet. Godt. Are you ready? Oh shit. I'm ready to go, man. Skal du have meget i? Mm-hmm. Skal du ikke? Nej, ikke meget. Okay. Nu kan I se hendes ansigt er nu der. Er vi klar? Og så tager vi lige bare den her og sådan lige tager ud i hendes ansigt. Det kommer til at ligne, at hun har masser af makeup på. Det har hun jo også på en eller anden måde, men okay. Sådan. Og så har vi gjort det. Og så tager vi den her. Og så puder vi egentlig bare i hendes ansigt. Så. Ej, det er nok den der creme, jeg ikke kunne tåle. Fordi sidste gang jeg havde fået sådan en ting på dig. Og så, vi snakker lige. Men altså, nu har hun fået det ansigt ud. Jeg kan ikke se mig selv. Og så har vi lige en læbestift her. Mm. Det putter vi bare på læberne jo. Så. Sådan. Og det er det så resultatet. Tak fordi I gav os med. Jeg håber, at I kunne lide videoen. Giv et kæmpe like og subscribe. Og skriv nogle kommentarer, hvad vi ellers kan lave challenger og de der ting der. Ja, måske kan vi lave en video, hvor jeg krøller mit hår. Det må jeg gerne lave. Så, men tak fordi I gav os med. Hej.